I dag skal det handle om indkøb. Det er nemlig her, vi beslutter, hvad vi spiser i løbet af ugen. Vi vil give jer nogle idéer til, hvordan I kan undgå at komme hjem med alle de her søde sager. 1. Aldrig handle på tom mave. Jeres blodsukker er lavt, og man får den her trang til de her søde sager. 2. Det er bedst at handle, når man er frisk og veludhvilet, da man ofte falder i fælden, når man er træt og stresset. 3. Bare fordi der er tilbud på 5 poser chips, betyder det ikke, at du har brug for 5 poser chips. Drop tanken om, at de kan ligge i køkkenskabet til næste weekend, for de bliver oftest bare spist med det samme. 4. Lav en indkøbsliste og eventuelt en plan over de retter, I vil have i løbet af ugen. Så skaber I struktur og er mere bevidst omkring, hvad I rent faktisk skal handle. Og 5. Det er vigtigt at være bevidst omkring måden, et supermarked er indrettet. Et supermarked er en forretning ligesom så meget andet, som også har til formål at tjene penge. Derfor sætter de alle de søde og velsmagende produkter helt op ved kassen, for at manipulere jer til at hoppe i fælden og bruge yderligere penge. Så vær bevidst omkring det her, og lad dig ikke narre.